Here comes Abe! Tak, tak. Hej. Jeg er ikke flov over at indrømme, at jeg går med paryk. Men jeg siger ikke hvor. En overgang var jeg meget, meget slem til at bide negle, men jeg var nødt til at holde op, fordi folk blev sure på mig og kaldte mig et svin og hev deres fingre ud af min mund. Er der nogen af fyrene herinde, der kender det der med, at ens tissemand kravler ud af underbukserne af sig selv? Og så hænger uden på underbukserne, men inden for de lange bukser, så man føler sig en lille smule nøgen, uden helt at være det. Sådan har jeg det lige nu. Jeg har lige været nede på patentkontoret i dag. Jeg tror, jeg har fundet en kanon opfindelse. Jeg ved alt det der med taletidskort, og man har sygesikringskort, og man har dankort. Det bliver noget helt nyt i fremtiden. Man får bare en chip i pikken, og så kommer man op med sin vare i Netto. Så er der et stort metalhul, man bare lige lyner ned. Og så siger man, ja, hvad siger du, 57,5, det er et øjeblik. På beløb, ja, så er der en tasker der. Ja. Kanon. Og så går man igen. Det er skide fedt. Det er så ikke så fedt for piger, fordi lige ved siden af der er en stor metalstang, og I skal så gøre sådan her ved siden af og taste koden sådan her. Ja, så tager du sammen, mand. Hvad siger du, den er afbrudt? Det er helt fantastisk, når fyre de er sammen med luder, ikke? Så er hele lortet slået sammen i en maskine, ikke? Og man ligger bare der. Det kan du lige, Og hun ligger. Ja, det kan jeg lige. Skal det være på beløbet? Vi kører bare til kortet af tomt. Det er så dejligt enkelt, altså. Har I nogensinde prøvet det der? At man for eksempel står hjemme i sin lejlighed, og så åbner man noget i køleskabet, man skal for eksempel have noget juice. Så tager man juice ud, så glemmer man sit glas inde i køleskabet, og så kan man ikke umiddelbart efter åbne køleskabet med det samme. Det er som om køleskabet lige skal have den der, dummede du der vist. Og man står der sådan, ja, okay, jeg kan godt se, næste gang, der skal jeg selvfølgelig have glasset med ud. Det skal jeg lige tænke over. Jeg skal nok huske, fordi det kan jeg godt se, det er lidt dumt. Altså, fanden er det for noget, når der er ved at være dørmand inde i køleren til at sige, ej, kan ikke komme ind nu. En af mine venner, han er afsindig grim. Men han har ikke råd til at få lavet en plastikoperation. Så han har fået lavet en 1-til-1 tatovering af Brad Pitt over hele kroppen. Problemet er bare, at han er et hoved højere end Brad Pitt. Så når han er helt nøgen, så ligner han Brad Pitt på en prik. Brad Pitt med en meget grim kødhjelm på hovedet. Hvad er det ulækreste i hele verden? Rejeost. Man har taget 1 million rejer og madgivet dem. Fandme mærkeligt der. Næsten lige så ulækkert som dengang jeg mistede min mødom. Eller jeg mistede ikke min mødom, jeg gav den væk frivilligt. Eller jeg tiggede folk om at tage den for. Og det var ikke særlig fedt.
faktisk ikke en særlig god oplevelse, og det tror jeg meget sjældent, det er første gang, man har sex. Og jeg har en anelse om, hvorfor det er sådan. Jeg tror, det er fordi, at små piger vokser op med lægeromaner og kærlighedseventyr, og små drenge vokser op med tysk analporno. Så første gang, jeg havde sex med min første kæreste, der forventede hun en sammensmeltning af 2 elskende kroppe. En vulkan af kærlighed. Og jeg troede, hun glædede sig til at få sæd i ansigtet. Det gjorde hun ikke. Og det er selvfølgelig, fordi jeg er vokset op med porno. Ligesom alle drengene herinde er vokset op med porno. Og det, man får sådan et mærkeligt syn på sex. Jeg så faktisk en pornofilm for nylig, som jeg synes virkede urealistisk. Der var en mand, der havde sex med 2 piger på en gang i en sauna. Og det tror jeg ikke på. Jeg tror, det er for varmt i en sauna. Fordi jeg har selv engang prøvet at have sex i en sauna, og jeg var nødt til at stoppe halvvejs på grund af varmen. Og jeg var alene derinde. Og nu er jeg så også karantæne for Frederiksbergbadet. Jeg synes, reklamer er i den grad ved at tale så meget ned til os, så vi burde bare, hver gang der er en dårlig reklame, gå hen og bare lægge en stor fed dej på fjernsynet. Men det bliver reklamerne ikke rigtig bedre af. Men jeg synes i den grad, at de taler ned til os. Så nu for eksempelvis det her dejlige lille eksempel, jeg kommer med her, hvor en lille dreng med sådan en meget mørk, skarp pageklip kommer ind på et toilet, sidder helt for sig selv og kan ikke rigtig nå ned, sidder sådan her og kigger ned og så, puha, det er en dårlig en. Godt, mor har et trick. Og så kommer moren, puha, hold kæft, Frederik Olfert, du har lavet, har du spist et kanonslag, eller hvad fanden sker der, kom ud med dig. Og så trækker hun ikke i snoren, det er bare lige med sådan en ærvægt på siden, altså. Hvor dum er man så? Hvor mange render rundt med 14 dage læs lort ned i og bare trykker på en ærvægt? Vi trækker i snoren, altså. Det er ikke sådan, man har hele hjemmet vækket ind, fuldstændig møbleret op med Airwick, så hvis man har en diarréfar eller et eller andet, så kan man lige trykke. Det gør man jo ikke. Det er ikke sådan, man tapetserer med Airwick, fordi man lugter af lort. Og så prøver de altid at lave de der real-life ting, som om man ligesom kan genkende situationen fra dagligdagen. Ikke sådan, hvis man skal sælge tamponer til piger, så er der den der first date-ting, hvor hun står med vådt hår og kobberjakke inde i soveværelset og gør sig rigtig lækker, ikke? Og så kommer den der Kramer-agtige type ind. Rejsa, yes, jeg skal... er det flæskesvær, du har derhenne? Smager det godt. Lækker, når vi skal snave senere, jeg har lidt salt på overlæben. Er det Bouvet ketchup bare der? Jeg skyller lige efter. Hvor var det dejligt. Nu har jeg brug for lidt slik lige til at stille saltbalancen. Er det en karamel, der ligger der? Nogle dejlige karameller, du har, skattebas. Er der flere sliks måske? Hun står derinde. Slik? Jeg har da ikke noget slik. Jeg har kun mit lort. Og der synes jeg måske, at det er lidt naivt at tro, at mange piger tager fejl af for eksempelvis tamponer og Big Ben karameller og bare skovler Big Ben karameller op, fordi man kan jo nærmest ikke smage forskel. Altså, der er jo heller ikke nogen fyre, der sidder sådan og køber lørdagsslik og sidder sådan, hvor der er en Big Ben? Nå, nej, jeg er kun til at købe tamponer. Det må du undskylde. Nej, det gør man jo ikke. Hvis man ikke kan en forskel på en Big Ben karamel og en tampon, så har man altså ikke fortjent at leve. Hvis man så spiser den, så håber jeg, at den virkelig gør sit gavn nede i maven og suger al den mavesyre ud af dig, så det sidst kun du har vat inde i maven og skider små vatrundeller rundt, når du trækker vejret, ikke? Og det bør være endnu, når man for eksempel lige prøver at sælge dejlig tandpasta til voksne mennesker, så laver man 2 stive røvhuller i en enmandsjolle ude på Bagsværd Sø og kommer sejlende med en Fanta Branca i hånden. Og skål, skål! Med kæmpe store sejl, og båden kan dårligt nok tage deres vægt og sådan. Så derfor... Højbærer! Hej. Hvordan holder du dine tænder så? Psykopat-stil bagvarer, om jeg må spørge. Og jeg bruger Colgate Herbal selvfølgelig. Hej. Okay, tak for tippet. Hej. Manden, han er så fuld, så han står og snakker med en 3 meter høj tegneseriebæver med fortænder ned til knæene, altså. Så er det bare at hoppe ud, så er du for stiv til at lægge kaj selv med en enmandsjolle, altså. Sådan fungerer det jo ikke i virkeligheden. Det er jo ikke sådan, man står dernede og tænker, hvad bruger bæveren? Jamen, så tager jeg den. Altså, det gør man jo ikke.
Og det kulminerer i dårlighed, når man for eksempel prøver at sælge slik til voksne mennesker. Igen en real-life situation i et storcenter, hvor en mand kommer ned ad en rulletrappe i jakkesæt, og han så bliver stoppet af en lille pige, der siger, eller en lille pige, en dame måske, der spørger, undskyld, vil de have lov at smage et bolsje? Og han står sådan lidt, ja, bolsje siger du, ja. Hvad smager sådan en bolsje af i dag? Ja, det er jo aldrig set før. Halvt fløde, halvt jordbær. Pakker det ud og så, dejligt bolsje, det der. Hvad er det? Det er jo nærmest en orgasme i pilformat, må man smage det. Slap af. Hvis der fandtes sådan en bolsje, så behøvede man ikke reklamere for det. Så kunne jeg have en lille butik, jeg kunne sidde nede med et tæppe, nede på en strand i Hawaii, og så bare have de her bolsjer og sælge et om dagen. Så ville der være en kø hele vejen rundt om jorden, sådan her som en spiral, hvor tøser og mænd stod og holdt på deres kønsorganer og sagde, ja, skal det være et rigtig fantomknald, så skal det være Campino. Er der nogen af fyrene herinde, der nogensinde har været sammen med en escortpige? Er der nogen escortpiger herinde? Jeg spørger, fordi at jeg for ikke så længe siden rent faktisk selv var sammen med en escortpige. Og det var det bedste sex, jeg nogensinde har fået. Det skal jeg lige sige selvfølgelig, at jeg var ikke klar over, at hun var en escortpige, da jeg var sammen med hende. Jeg troede, hun var en luder. Ej, det er selvfølgelig pjat. Fordi er der noget mere ydmygende og nedværdigende for en mand, end at skulle betale en pige for at have sex med ham? Det tror jeg ikke, der er. Så jeg plejer at stikke af bagefter. Når vi snakker om escortpiger, så har jeg mistet min kæreste. Og som min far sagde, Brian, det skal du ikke være ked af, fordi der er masser af fisk i havet. Og jeg sagde bare, fordi hun er våd, klam og har skæld, og der er ingen grund til at kalde det en fisk. Min far, han er en spøjs type. Min far, han er typen, der ikke kan se en hjemløs uden straks at overdynge ham med cigaretter, tændstikker og benzin. Fordi min far var i Vietnam. Og der skød og dræbte han enhændigt 32 nordvietnamesere. Så til næste år skal vi et andet sted hen på ferie. Da jeg var lille, havde vi nisser på loftet. Vi opdagede det, fordi at, de havde gnavet i vores ledninger og skidt over det hele. Men som min far sagde, det ordner vi hurtigt med noget rottegift i julegrøden. For som man også sagde, Brian, at forgifte en nisse, det er ligesom at køre et rådyr over. Det er sjovt. Nu kan det godt lyde som om jeg havde en hård far. Han var faktisk okay. Det var ham, der lærte mig at svømme, for eksempel. En meget klassisk historie. Han tog mig med ud på midten af en sø. Skubbede mig i vandet. Og så måtte jeg så selv finde ind til bredden. Meget klassisk. Det sværeste var sådan set at komme ud af sækken. Men jeg synes ikke, det har påvirket mig. Min lillebror derimod, han er blevet mærkelig. Han er blevet sær. Og hård. Jeg kunne huske engang, han havde været i byen. Og han havde været op og slås. Og han kommer hjem, og han hoster blod op. Og vi blev meget bekymrede for ham, men det gjorde ikke noget, for det var ikke hans eget blod. Men han var ikke helt hård. Han var ikke hård hele vejen igennem. For eksempel, han havde også nogle bløde sider, og dem kunne man se, hvis man gik ind på hans værelse. For inde på hans værelse, der var væggene klistret til med de sødeste små hundevalpe. Hvilket jeg altså synes var dyrplaget i. Min lillebror, han er så hård, at vi var engang til en fest, hvor Jason Watt dukkede op. Og min lillebror går hen til ham og siger, hej Jason, du må virkelig være, du er fantastisk, du kører ekstremt godt racerbil, fordi der er langt for livet ned, du må være så stolt. Men se, hvad jeg kan. Men vi elsker det alle sammen, og vi sidder jo og glæder os til jul, fordi det starter jo allerede i
Juni starter det, der dumper simpelthen ønskebogen ind fra Fætter BR, og når man som unge får den ind, så mister man fuldstændig kontrol med, hvad der sker i ens dagligdag. Man barrikaderer simpelthen døren, blokerer den fuldstændig med sømmer. I skal kun komme ind, hvis det har noget med is at gøre. Så bliver man sådan helt norsåragtig. Jeg sidder der og bladrer i ønskebogen, og så en stor ønskeseddel, og så sådan, ja, det skal han. Det skal også det. Og så og sidder og går alle de her ønsker igennem, dobbelttjekker, sådan, ja, Action Man, ja, og Brivtog, jeg er helt sikker, My Little Pony. Så er der en svupser midt i det hele, fordi der var et eller andet, der var tiltrækkende med den der plastikhest med den der store nylonhage, ikke? Den der store, der stak ligesom sådan en stor nylonprut ud af numsen på den her ponyhest. Og man kunne ikke lade være med at sidde og tænke, det måske alligevel var lidt befriende dejligt at sidde og børste den her hale, mens man sagde, det kan du leve, det kan du leve. Men det var en fantastisk tid. Det var så dejligt. Man havde fået sin My Little Pony, og man bliver grebet der midt i det hele. Man har en af sine venner med hjemme, og Action Man står her med en bazooka, og My Little Pony står herovre med kampen ved siden af, og man har ikke fået taget det væk, siden man legede med det sidste, og så kommer Niels ind der, og man er på besøg og siger, hvad fanden laver du med My Little Pony? Hvad fanden er det for noget homopæs? Nå, det er fordi, om lidt, så er Action Man, han psykopatknipper altså den der My Little Pony med bazookaen. Det er slet det er ikke noget med, nej, det er ren offring det her. Det er jo hardcore Alice Cooper-style, og Wilo, yes. Ser I åndernes magt? Nej. Tror I på det? Det gør jeg da ikke. Jeg gik op til en clairvoyant, og hun sagde, vil du i kontakt med en kendt forhistorisk person, eller vil du i kontakt med en afdød slægtning? Og jeg sagde, jeg vil i kontakt med Naomi Campbell. Og hun sagde, jamen hun er jo ikke død. Og jeg sagde, nej, jeg er jo ikke pervers. Men jeg har rent faktisk en sjette sans. Jeg kan lugte ting, der ikke er sket endnu. Og du skal ikke gøre det. Er der nogen af jer, der har set det afsnit af X-Files, hvor Mulder og Scully skal ud på landet til en lille landsby og undersøge en sag om en lille indavlet og meget uhyggelig pige, som bor alene i et stort tomt hus sammen med en lille abe og en hest, hun kunne løfte op over hovedet? Er I træt af at høre om Osama Bin Laden? Det er jeg. Jeg er så træt af, at FBI kalder deres jagt på Osama Bin Laden for en historisk menneskejagt. Det er det jo ikke. En historisk menneskejagt vil være, hvis FBI begyndte at jage Robin Hood. Jeg kender en nære. Men han brød sig ikke om at blive kaldt nære. Så jeg kalder ham Karsten. Og nogle gange kalder jeg ham Sambo. Men det går, fordi jeg bor sammen med ham. Jeg har haft job som handicaphjælper. Men jeg blev fyret sidste januar. Fordi jeg troede, at invalideparkering var der, man satte den handicappede, når man gik ind og handlede. Handicappede kan rent faktisk tåle mere, end man tror. Men de kan ikke tåle frost. Men jeg elsker for eksempelvis at være i børnehave. Vi har alle sammen gået i børnehave, og det er jo et dejligt sted, hvor man kan sidde i sin helt egen verden i 8 timer, uden der er nogen, der kommer og siger, skulle du ikke prøve at lave noget fornuftigt? Man kan jo sidde der i sit koksgrå joggingsæt nede i sandkassen, og bare sidde med sin gule skov en hel dag, og bare sige, det er så sjovt at lege med sanden, det er så sjovt at lege med sanden, det er sgu da en revlort. Det er så sjovt at lege med sanden. Det er så sjovt at lege. Så bliver der råbt røversoldater, og så vender man bare skovlen med revlort om, og så har man en pistol midt i det hele.
Så er man med i lejen allerede. Og røversoldater var meget, meget simpelt. Man blev skudt, og så skulle man tælle til 1 milliard, eller også så fik man liv op-pille. Og så kunne man ligge og råbe, Medi, eller liv op ude på en fodboldbane i 20 graders frost, og der kom aldrig nogen. Så man talte selvfølgelig bare til 1 million, og så var man klar igen. Meget, meget simple regler. Man kunne ikke skyde om hjørner, man kunne skyde i en lille linje, der var meget lang, bare ikke igennem buske. For det ved vi godt, det kan kugler ikke. Og hvad sker der lige pludselig, når tøser er med i lejen? Hvis jeg skal da ikke have nogen våben, du har hverken skovl eller sig eller noget som helst. Hvad fanden skyder du med? Og lister sig op der bag Henriette, sådan bag skuret der og siger, så er du altså død, Henriette. Og siger hun, nej, det er jeg så ikke. For jeg har sådan et blomsterskjold rundt om mig af jasminris, og der kan ikke komme kugler igennem. Nu zoner jeg dig med mine hænder her, så du får kransekageksem i hele ansigtet. Skal jeg så råbe efter Medi nu, eller hvordan? Piger, de tænker bare fuldstændig anderledes, og igen, man ved ikke rigtigt, hvad der sker, for de kan huske, man kunne tage alle pigerne i børnehaven som gidsel ved bare lige pludselig at komme til at samle en edderkop op. Så det var som om, at tøser gjorde alt på ens forlangenhed, bare sådan her. Men sådan, det er en edderkop, det var da sådan for den. Nej, læg den der edderkop, jeg spiser en revlort, vil du se min tidskron? Bare læg den der edderkop, bare læg den der fucking edderkop! Fuldstændig 7 piger står og siger, at det viser ens tidskron, og jeg er fuldstændig nervøs, man æder bare edderkop med det. Undskyld! Så dagen efter, så er man bare en eller anden vagina-gud eller et eller andet kommer ind der står tøser. Vil du se tidskorn? Vil du spise revlort? Hvad har du lyst til? Planter på hovedet og alt muligt. Og så havde man åbenbart gjort en eller anden synd, der gjorde en til, at man skulle lokkes ned i puderummet, hvor alle seksuelle erfaringer jo starter hen. Og det er jo altid tøser, der tager røven på en der. Man sidder der fredeligt og graver ude i sin sandkasse, og pludselig så bliver vinduet inden fra puderummet åbnet, og så bliver der sagt, ja, så står Bettina hernede og stripper til noget Michael Jackson. Og så lader man sidde der, det er så sjovt, nej, det er det ikke. Og så sponser man ind i puderummet, ikke? Man åbner, Bettina og Michael Jackson, der bliver slukket lyset, der bliver svinget en gang, og man har røv ondt i hovedet, man vågner op bagefter, og alle pigerne står. Så der, man har lige pludselig helt vildt ondt i røven og kan trække sådan en punkteret læderbold og 6 glaskugler ud af numsen, altså. Ja, vi kom til at lege lidt voldsom doktor. Det er hentet af ens mor der. Var det sjovt i børnerne i dag, Martin? Ja, men jeg tror, jeg har fået mund- og klovsyge i røvhullet. Det gør så ondt. Typisk tøse, sådan noget. Men så bliver man nødt til at være sådan lidt MacGyver-agtig og lægge en smart plan derinde i puderummet. Okay, hvad har vi at arbejde med? Man tager alle de der pudebetræk af og kommer ud i sandkassen igen og bare skovler revlort og sand ind i de her tomme pudebetrækker og låser det hele sammen igen og har sådan 7-8 rigtig hårde puder derinde. Og så der åbner man vinduet og råber ud på lejren der sådan, ja, så står Justin Timberlake altså herinde og spiller monsterdiller. Og lukker lyset hurtigt igen og åbner og der vælter tøser ind, ikke? Man slukker lyset, svinger en gang, tænder igen, og så har man nærmest en pigebuffet liggende rundt om sig. Og så kan man jo hygge sig, så kan man begynde at tage bukserne ned på alle de her tøser, der ligger, og så plante de her flag, man har op til fødselsdag, som ikke rigtig kan blaffe rigtigt, men man alligevel godt kan lave en lyd, ikke? Og så sætter man dem bag i der, og så kan man, har jeg fundet ud af, så kan man, hvis man lægger al vægten oven på deres brystkasse, så kan man presse den resterende luft fra lungerne ud, ned igennem tyktarmen og ud igennem endetarmen, så der kommer sådan en lille luftfontæne, der siger, så får fladet til at blaffe, og det er helt, det er simpelthen så dejligt. Så skal man så nok lige have... en lidt mere intelligent bemærkning klar, når Vicky, den 32-årige pædagog, står og åbner døren ind til puderummet og ser mig stå som en eller anden tidlig Jean-Michel Jarre med mit røvballeår her. Så Martin, hvad fanden har du gang i herinde i puderummet? Nå, det her, det er i dag, det er Martins fødselsdag. Det er det da. Jeg har ikke så meget mere at fortælle. Jo, jeg kan fortælle om, dengang min far kaldte mig ind på sit kontor. Han sagde, Brian, kom lige herind. Luk døren bag ved dig, Brian. Træk gardinerne for, Brian. Kom herhen, Brian. Tag bukserne af, Brian. Brian, er prisen er.
Det var alt for mig. Kan I have det rigtig godt?